Dette er en boganmeldelse om en bog, som hedder Dødsgudens løgne. Det er en meget god fantasy-bog på 356 sider. Der er ikke nogen billeder, så man må selv forestille sig, hvordan alle personerne ser ud. Der er 2 bøger i serien. Den er skrevet af Mette Finderup. Bogen handler om en pige, som hedder Sheila. Hendes mor er død, og hendes far er sendt i krig oppe nordpå. Hun bor i sin forældres hus sammen med sin ven Niro og lever af at være tyv. En dag bliver hun og Niro jagtet et spøgelse. Niro slipper væk, og spøgelset går efter Sheila. Hun løber ind i et hus for beskyttelse mod spøgelset. Det er et rigt hus, så hun beslutter sig at stjæle noget, nu når hun allerede er der, men bliver opdaget af husets ejer. Det er en dødspræst. Han sender hende på en mission. Hun skal stjæle noget, som hedder spinellen, fra en anden tyv, men tingene bliver ikke så nemme, som hun havde troet. Han er nemlig allerede død. Hun bliver nødt til at tage over til dødsriget og hente den, men der sker mange ting derovre. Jeg synes, det er en god bog. Den er meget spændende, og der sker mange ting. Slutningen er meget god. Den ender med følelse og som lidt af en cliffhanger. Jeg vil helt klart anbefale den her bog til alle, der godt kan lide en god fantasybog med meget spænding. Denne boganmeldelse er lavet af Patrick Bassing, 6. A.